Ja, vi står her ved Lammefjorden, hvor Christoffer her står med en vandslange. Og Christoffer, du lige noget hjem. Hvad er det, du er i færd? Jeg prøver at fylde Lammefjorden op med vand igen. Okay, hvor lang tid har du stået her? Et kvarter. Nå. Men held og lykke, vi kommer tilbage. Okay. Ja, nu er vi så vendt tilbage til Lammefjord, og Christoffer, hvordan står det til herude? Det står helt fint til. Ja, nu er der gået 2 dage, og Ja. jeg kan se, der er blevet meget frodigt, og der er meget, meget vand. Ja, det kan du lige tro. Det har også taget meget langt. Hvor lang tid regner du med at fortsætte? Et par dage til. Jamen. Det er jo en, der vil noget.